Velkommen til Toilettalken. Vi befinder os her på Øster Yttervej 5, hvor vi har kapret deres toiletter. Hej, Niklas her. Vi har valgt den danske borgerkrig. Hej, Simon her. Jeg vil godt lige give et kort referat af bogen. Til at starte med får vi en introduktion af borgerkrigen, og så bagefter så går vi mange år frem, hvor vi så får at vide, at hovedpersonen går igennem mange ting, og at hans liv er blevet ret meningsløst. Hej, lige hurtigt. Jeg læste faktisk teksten, og jeg kom forbi et citat, hvor de sagde, at det var fedt at blive knippet af en stor mand, når man selv var en lille pige. Hvordan hænger det sammen med en historie om borgerkrig? Anyways, Danny her. Jeg vil godt snakke om vores fortolkningshypotese. Altså, vi har kommet frem til, at fortællingen foregår i en dystopisk samfund, altså med dårlige levestandarder, hvor hovedpersonen er blevet mere grådig, efter han har levet eller oplevet så mange år i sit liv. Og så efter han har oplevet så mange år i sit liv, så kan han finde sådan nogle hemmelige meninger bag for eksempel tv-serier og sådan noget, der foregår som i politik. Ja, jeg har sådan nogle citater fra teksten, der forklarer lidt, hvad det handler om. Det værste ved at være gammel er, at tiden går så hurtigt. Hvem ved, hvis jeg en dag bliver gammel, om jeg så husker min fjerne barndom. Selv poesien er blevet flygtig og dermed ligegyldig og deprimerende. Simon, du har faktisk et citat, du glemte her, jeg lige vil læse op. En gang fik jeg indsprøjtet ekstra stamceller i min dillerfrans, så den blev super stor. Hvad prøver de at fortælle os her? Vi er nået frem til, at budskabet vil være grådighed. Ja, du skal ikke være så grådig, man skal være mere glad for det, man har. Og derfor vil vi slutte podcasten af her. Tag det podcast. Jeg tror, det er fint. Vi ses på et andet VC. Hej hej.